Hej, mit navn er Henning Rosenkilde, og jeg er overlæge her på hjertemedicinsk afdeling på Odder Sygehus. Du skal ind til nogle undersøgelser, da du har haft en blodprop i hjertet. Der er 2 former for blodpropper. En trombe og en emboli. En trombe kan opstå ved, at kranspulsåren, som ligger rundt om dit hjerte, den bliver mere og mere tilstoppet, så blodet til sidst ikke kan løbe igennem, og der bliver dannet en prop. En emboli er en slags vandrende blodprop. Den kan fx have revet sig løs fra en blodåre i dit ben, og så vandret hele vejen op til dit hjerte, hvor den har lavet en ny prop. Vi kan ikke sige endnu, hvilken form for blodprop du har haft, men når vi har været igennem undersøgelserne, ved vi lige præcis, hvilken form det var, du havde, og hvordan vi skal behandle dig fremover. Årsagerne til blodpropper, det kan være mange. F.eks. manglende motion, overvægt eller rygning. Undersøgelserne, du skal igennem, er blandt andet et EKG, som er en ultralydsscanning, der viser, hvordan dit hjerte det pumper. Og på den kan vi også se, i hvor stor udstrækning dit hjerte eventuelt har taget skade. Herefter lader vi elektroderne fra EKG'et sidde, og nu skal vi se, hvordan dit hjerte arbejder under belastning. Det vil foregå på en kondicykel. Ved den sidste undersøgelse skal du have en indsprøjtning med noget kontrastvæske, der gør, at vi på røntgenbilleder kan se, om der er forsnævringer i din blodåre, som gør, at du skal have behandling. Det kan godt være, at vi skal se dig til flere kontroller, men det ser vi til, når du kommer herind. Vi glæder os til at se dig her på hjertemedicinsk afdeling på Odder Sygehus.